Vi er i dag taget til DTU for at undersøge tilstedeværelsen af transpersoner alu på en bestemt locus kaldet PV92. Dette vil finde sted på det 16. kromosom. Man kender ikke til virkningen ved tilstedeværelsen, og det er derfor uden konsekvenser at undersøge for dette transperson. For at få amplificeret den specifikke region, PV92, bruges teknikken PCR, polymerasekædereaktion. Derefter kan størrelsen på det amplificerede DNA visualiseres med gen-elektroforese. PCR, polymerase chain reaction, er en teknik, hvor et enkelt stykke af en DNA-streng bliver mangedobblet. Allerførst predenatureres DNA'et. Dette sker ved at varme DNA'et op til lige under 100 grader, så cellen går i stykker, og DNA'et ikke længere ligger beskyttet. Derefter starter denatureringen, hvor DNA'et bliver kølet en smule ned, så bindingerne mellem strengene brydes og strengene adskilles. Derefter nedkøles generne yderligere, og en primer sætter sig på baseparerne på de adskilte DNA-strenge. Nu sker der en polymerisering, og enzymet DNA-polymerase forlænger DNA'et med udgangspunkt i de bundne primere. Strengen forlænges ved tilføjelse af nukleotider. Dette kaldes en cyklus og gentages adskillige gange. Gen-elektroforese er en teknik til at adskille forskellige DNA-stykker efter størrelse. Dette gøres i et lille kammer gelé, hvor der sendes en elektrisk strøm igennem. DNA er negativt ladet og vil bevæge sig imod den positivt ladede pol. Geléen er lavet som en meget indviklet labyrint, som DNA'en skal sno sig igennem, og derfor vil de korte DNA-stykker komme hurtigere og længere igennem geléen end de lange. Efter omkring 45 minutter vil der være trykket så meget i stykkerne af DNA, at deres placering i geléen er afhængig af deres længde. Man kan på den måde undersøge, om en ekstra transposon skulle være til stede på et kromosom, da DNA-stykket derfor vil være længere og derfor tungere. I dette forsøg findes der 3 forskellige muligheder, hvorpå båndene kan lægge sig. Selve locus PV92 har en størrelse på 415 basepar. Alu-sekvenser har en størrelse på 300 basepar, så har man et alu på sit kromosom, vil dette i alt være 715 basepar stort. De 3 genotyper er altså at have aluet på begge sine kromosomer, ikke at have det på nogen af dem, eller have det på det ene. Hvis man har alu på begge sine kromosomer, er man homozygot, og det vil vise sig et tykt bånd ud for mærket, der markerer 715 basepar. Har man alu på det ene kromosom, er man heterozygot, og det vil altså være et bånd på både 415 basepar og for 715. Har man ikke aluet på nogen af ens kromosomer, vil det lægge sig et tykt bånd ved 415. Vi tager nu 10 ml saltvand i munden og gurgler i 30 sekunder. Derefter spyttes det ud i et papkrus. Derefter udtages 1000 mikroliter af saltvandet med celler til et Eppendorf-rør. Så har vi centrifugeret vores DNA-materiale, væske her, og DNA'en har lagt sig som en hvid palette i bunden af vores Eppendorf-rør. Og det vi skal nu, det er, at vi skal suge alt supernatanten, som er det gennemsigtige materiale, det skal vi suge ud, så vi kun har vores DNA-materiale tilbage. Vi ved, der er 1 ml i glasset, så derfor har vi indstillet vores pipette til 900 mikroliter, så vi får så meget som muligt af supernatant nu på en gang, uden at få paletten nu. Der tilføres 30 mikroliter 0,9% natriumklorid, og paletten opløses i det ved hjælp af en wordmixer. Der tilsættes nu 100 mikroliter Shell-X til opløsningen. Blandingen sættes nu i en varmeblok ved 99 grader i 10 minutter, for at bryde hydrogenbindingerne i DNA. I mellemtiden går vi i gang med mastermixen. For at lave mastermixen blandes 66 mikroliter Miliq, 40 mikroliter Primermix, 16 mikroliter DNTP, 32 mikroliter GC-buffer og 2 mikroliter PFU-X7 DNA-polymerase. Når de 10 minutter er gået, fører vi vores blanding over i et kar af is, for at ødelægge cellerne og dermed gøre det muligt at få fat i vores DNA. Her står de i 1 minut. Væsken rystes nu i mikrocentrifugen. Herefter overføres 30 mikroliter supernatant fra væsken til et nyt Eppendorf-rør. Og dette rør markeres nu med vores initialer. Når de nødvendige væsker er tilsat samme glas, blandes de ved at suge lidt op og ned af væsken, hvorefter den fordeles ud i 3 PCR-rør, ca. 39 mikroliter i hver.
Herefter tilsættes 1 mikroliter af vores eget DNA til vores eget PCR-rør med mastermixen. Nu indsætter vi så PCR-røret med DNA'et og mastermixen ind i PCR-maskinen, og maskinen begynder nu på en længere proces, hvor vores DNA bliver kopieret i mange eksemplarer. Mens vores væske bliver behandlet i PCR-maskinen, begynder vi på støbningen af gel til elektroforesen. Vi starter med at afmåle 0,4 gram agarose og tilsætter dette til et glas. Herefter tilsætter vi 50 mikroliter TAE-buffer til glasset og oplyser agarosen i mikrobølgeovnen i ca. 1,5 minut. Væsken skal nu afkøles til en temperatur på ca. 60 grader, så man kan holde på flasken uden at brænde sig. Herefter tilsætter vi 5 mikroliter SYBR Safe, og blandingen er klar til at blive hældt ned i en støbeform. For at danne brænde sættes til en kamp ned i gelen. Nu sættes gelerne til afkøling i mindst 20 minutter. En PCR-maskine kan styre temperaturen meget præcist. Den kan hæve og sænke temperaturen, og der sker forskellige ting med det DNA, vi har tilføjet til maskinen. Selve maskinen er ikke kompliceret. Der er en lille computerdel, som gør, at man kan bestemme temperaturerne og hvor lang tid hver cyklus skal vare. I dette forsøg bliver der brugt et program, som er specielt indstillet til vores primer og polymerase. Polymerasen og DNA'et bliver opbevaret ved 4 grader. Det fungerer dårligt ved stuetemperatur, det vil sige mellem dens optimum og tæt på frysepunktet, da proteinet denaturerer der. Låget på maskinen er meget isolerende, så temperaturen er under kontrol. Programmet køres i cirka en 1,5 times tid. Efter det stykke tid har vi fået opformeret vores DNA, så vi har rigtig mange DNA-stykker af det locus, vi gerne vil undersøge. Nu da både gelen og vores DNA-blanding er færdig, kan vi begynde på gel-elektroforesen. Her tager vi 15 mikroliter fra vores PCR-rør og overfører dem til et nyt PCR-rør. Herefter overfører vi yderligere 15 mikroliter loading buffer til det nye PCR-rør. Nu dækkes gelen med elektroforesebuffer, hvorefter underviseren tilsætter 6 mikroliter af en DNA-lader som demonstration af fremgangsmåden. Herefter skulle vi hver især indsætte 20 mikroliter fra vores eget PCR-rør med DNA'et til hver vores brønd. Hvad er dine refleksioner over det her forsøg? Synes du, det har været spændende? Det har været rigtig spændende. Tror du, vi får nogle gode resultater af det her? Ja, det er jeg sikker på. Ja, jeg tror, jeg får nogle gode resultater. Nu har gel-elektroforesen fundet sted i 45 minutter, og der derfor blev trukket sig tilpas meget i DNA-stykkerne, at man vil kunne se forskel på placering af dem afhængig af størrelsen. Man kan ikke se, at DNA'et har flyttet sig ved bare at kigge på geléen. Man skal have geléen ind i en UV-maskine, som derefter visualiserer båndet, hvorpå DNA'et ligger. Vi fik at vide fra de studerende fra DTU, der hjalp os, at det ikke var særlig ofte, at forsøget gik godt, da der er mange forskellige faser, hvor i hele forsøget kan gå i stykker. Det var normalt, at forsøget kunne lukkes for 2 eller 3 personer ud af en hel klasse. Alligevel var det langt over halvdelen af vores klasse, der fik resultat. I vores kar var det 6 ud af 8, der fungerede. Som man kan se på båndet, er vi alle homozygote, da der kun er et tydeligt bånd. Dog er der en enkelt, som skiller sig ud ved mærket ud fra 715 basepar i stedet for 415 basepar. Dette betyder, at denne person har allød på begge sine kromosomer, hvor resten af forsøgspersonerne ikke har allød på nogle af kromosomerne. Så vidt man ved, er der ingen betydning ved tilstedeværelsen af allød.